ikke det tit det. Og jeg har været lidt i gang, jeg har sprunget lidt sager, og jeg har minet, og som jeg er fri for at se det, jamen jeg har fundet nogle få diamanter, men jeg mener bare, det her YouTube, hvis I finder det, det skal I se, sådan jeg vil bare tage. Det har en MC på 16.000. Så det vil sige, at lige nu er godt at rende rundt med 12 diamanter på mig. Det er sådan, at jeg får en kondenser. Men får jeg nok før eller siden. Og gravel. Hvem vil der komme? Nå. Må det ikke, vi skal til at komme op af. Jeg spiller på Peaceful. Og mit navn det er Jonas. Men jeg ved ikke helt, hvad med kanalen kommer til at hedde. Måske bare Jonas og så mit navn. Det er rigtigt navn. Men hvis folk spørger mig over Skype, jeg accepterer den ikke. Jeg har sådan en, jeg har en offentlig Skype, som jeg kan smide i beskrivelsen. Men den er jeg næsten aldrig inde på, kun hvis jeg skal skrive med mine venner. Men chancen for, at jeg accepterer sendemåling, er meget, meget lille. Nå, shasha, man. Lad os da komme herop for helvede. Men jeg har fundet sådan set fede, okay nok ting. Men lige nu vil jeg bare prøve at begynde på mit hus. Et eller andet skal jeg have at bo i. Jeg kan ikke bare være sådan, der har maskiner til at stå frit frem, hvis jeg gør det til en offentlig server. Ja, kan jeg ikke have folk, de kommer bare og kunne tænke, hvad var det med? Nu er sgu da, ja, det var rigtigt, jeg var ved at lave sådan noget her. Ja, det er også en forskel, ikke? Boom. Det er bare stone, og det er sådan noget brick. Og bricket der skal jeg bruge, jeg tror lige, ja, jeg crafter nu. Flæk der jeg crafter bare lige 8 nu. Det må være rigeligt. Og så sætter vi sådan 2. Fedt. Og jeg har spawnet noget. Jeg har spawnet lidt ting og sager, som jeg lorte i kist. Ordentligt kisterne må vi lave senere hen. Jeg skal ikke risikere at dø noget, der smider alt det i, hvor det vi skal bruge det og det. Og det der. Mine kommer til at bare være her for sig selv, og så skal jeg det her væk, men der er et rør her med lave. Hvor er røret, der var der, det her rør her, det fortsætter hele vejen ned, hvis jeg har gravel. Jeg har 28 stykker, det er ikke engang nok. Så jeg kan stå godt sådan her. Det flyver. Huh? Not obsidian? What? Hvad fanden i helvede er der kommet obsidian der? What the fuck? What? Det skal være nice for mig. Jeg skal bruge det på et tidspunkt. Der er altid noget. Der er obsidian der, hvor jeg skal bo. Nå, jeg skal lige det her væk, og jeg skal... Så det her der også det er mega fedt. Den her marble bricks, som jeg mener min væg skal være ud af. Jeg synes det er pisse pænt. Der er nogen der synes, men Jonas, det er sådan noget værre grimt noget. Ja, det er jeres mening. Min mening er, at det er mega pænt. Så. Og jeg spiller hvad jeg vil. Der er slet ikke nogen der skal spille. Sige, Jonas, kan du ikke lige spille noget Centro 1, det vil jeg helt vildt gerne se. Okay, men sådan er jeg ikke. Jeg spiller hvad jeg vil. Og når man laver noget Borderlands med en, der hedder Mikkel. A.K.A. sådan, nej, nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. A.K.A. Futtet, hvad han hedder, og hvad han vil kalde over. Noget fandhed. Men det er også sådan en chat side, hvor det vist. Som jeg rent faktisk heller ikke giver ud, for det er mig og hans hygge. Det er hvor mig og ham vi sidder og hygger. Vi kan gøre sådan, vi kan møde rigtige fanboys, hvis jeg får nogen del i det. Som sagt, det er den første video, jeg laver nice solnedgangen. Nu ønsker min sidste pack, den er lidt fuck, men det er så heller ikke lige med den der 100 gange 128 gange 128. Det kan vi computer simpelthen ikke trække. Jeg ved det godt, det er en lortecomputer, men det er jo en bærbar. Det er en bærbar computer, jeg sidder og spiller for. Så jeg ved godt, den er fucked.
Jeg har noget kiste noget derude, men må ikke bare lige skal begynde på væggene. Det skal ud af det her. Jeg tror lige vi laver sådan en lille miniskur i starten. Run, nigger. Men der er look at that. Solnedgangen. Den er så pæn. Ej, okay, nu lyder det lidt min mor i hovedet. Nå ja, det må jeg et eller andet sted. Nå, men lad os se, hvordan det går. Min ven Rasmus, han har sådan set noget Minecraft Forever Alone, jeg vil anbefale. Jeg ved bare ikke lige, hvordan det er. Jeg har set den ene video, og så sagde han, at jeg spurgte ham, om jeg ikke godt kunne begynde at lave videoer i dag. Så sagde jeg, ja, det kan jeg godt, men hvad er chancen for, at jeg får de der 7 subscribers? Jeg ved det ikke. Det kan være fedt, hvis der er en eller anden, jeg ved ikke, en mega kendt, hvad hedder det? Kendt YouTuber, subscriber på min kanal, hvis der er det, der gør det ikke, og så skriger jeg simpelthen. Og så laver jeg en 5 timers lang video om ham. Hvordan han er, hvor hans videoer genskaber nogle sjove ting, han har lavet, der tager lang tid. Okay, det går hvor lang tid det tager, det kommer op på, hvor kendt han er, hvis det er... Jeg ved det her ikke, om til, hvis det er PewDiePie. Jeg er død. Jeg er død af alle de subs, jeg får, mand. Hvem er man PewDiePie, man? Han har næsten 9 millioner subs. Det er altså ikke meget for en dreng. For sådan en ung dreng her, jeg tror. Er han ikke kun omkring 20 år? Jeg ved det ikke helt. Men så har jeg ikke mere materiale. Jeg ved ikke, skal jeg begynde med kaffe? Det er strøm. Ej, det skal op på til, men jeg tror sådan set bare, at det var det første afsnit af YouTube. Det var bare ligesom, hvad jeg kommer til at lave. Vi ses næste gang. Take it med mig. Ses.